Har vi ikke alle sammen på et eller andet tidspunkt i livet tænkt, hold kæft, hvor kunne jeg godt tænke mig at bo i et varmt, dejligt land? Måske arbejde? Jeg har gjort det nu. Jeg har simpelthen taget springet og gjort det. Og her, der åbner jeg Lenses Bed & Breakfast. Velkommen! Her på mit dejlige Bed & Breakfast, der kan du komme ned og holde sommerferie sammen med mig. Og du kan komme til at følge os på helt tæt hold hernede. Hvorfor har jeg egentlig gjort det her? Hvordan kan jeg rejse hjemmefra? Alt det her, det får du meget mere svar på inde på mit website. Gå ind og se en meget længere video. Hej!